Hey og velkommen til min video. I dag er det den 2. december. Det burde jeg faktisk bare kunne i hovedet, fordi vi lige er gået ind i december i går. Klokken den er 9.02 helt præcist. Jeg er vågnet for en time siden, hvor Stev havde sit vækkeur til at ringe og vække ham, fordi han skulle tidligere på arbejde i dag. Så jeg er tidligere vågnet i dag. Jeg er ikke oppe endnu andet, end jeg lige har været ude i køkkenet for lige at lave en skål havregryn. Og det er sådan lige det. Og så nu, der har jeg valgt at sætte mig her. Mit faste spot om morgenagtigt. Nogle gange skal jeg også godt sætte mig ind i stuen ved det runde bord, men jeg kan godt lide at hygge mig her om morgenen for sådan lige at få varme, eller stadigvæk at holde varmen under dynen, fordi der er sindssygt koldt i den her lejlighed her, og jeg nægter sådan lige at skrue op, specielt herinde i soveværelset, fordi så kan jeg ikke sove om natten, så... Jeg har ikke helt de helt vilde planer i dag, andet end jeg faktisk bare tænkte, at jeg simpelthen skal til at tage mig sammen med at få bikset nogle videoer sammen, fordi at jeg tjekkede lige mit kamera her i går, og var sådan her, hvad har jeg egentlig filmet på det seneste, og der var bare en hel masse, som jeg har filmet, som jeg ikke har fået lagt ud. De klip skal jeg have lagt over på min computer, så jeg kan få dem redigeret og få dem lagt ud hurtigst muligt. Og så skal jeg lige finde ud af, om det bliver sådan en video, som bare har de der clips fra de dage. Men jeg er også sådan lidt, jeg har så meget materiale, at det sagtens kan blive til flere. Så jeg skal lige finde ud af det, hvad det lige bliver til. Den sidste video, som jeg har uploadet, det er Jada-videoen, som ligger på kanalen. Siden da har jeg ikke rigtig fået gjort andet eller mere ud af det, andet end jeg har taget mit kamera og filmet i nogle dage, men så har jeg ikke fået det redigeret. Og det skal jeg simpelthen tage mig sammen til nu. Så ja, det var lige en intro herfra. Nu vil jeg spise min morgenmad og se noget YouTube eller noget serie, et eller andet, og så vil jeg gå i bad bagefter, og så skal jeg til frisøren om cirka 2,5 timer. Nu har jeg ligget og sumpet nok i den her seng her og slappet af og har fået varme. Jeg skal i hvert fald ud og gøre mig klar nu, til jeg kan komme ud af døren, og jeg kan komme til frisør og blive klippet. Det her garn her, det har brug for noget klipning. Og så er det også blevet simpelthen så mørkt. Jeg er sådan her, okay, nu sidder det også lidt sjovt, men mit lyse hår, det er her bare ikke om vinteren. Så om vinteren, der bliver jeg totalt kommunekedelig. Jeg håber lidt på snart at kunne se min mor, som eventuelt kan lave nogle lyse striber i mit hår, så det kan lysnes lidt op, fordi at det er sådan lidt karnkedeligt, synes jeg. Ikke at jeg har noget imod folk, der har den her farve hår, det er ikke det. Det er bare mere sådan, på mig selv kan jeg godt lide, når der sådan sker bare en lille smule, og mit lyse hår er der. Og så skal jeg lige finde ud af, om jeg ser senere skal tage til træning, eller om jeg ikke skal tage til træning. I går holdt din åben time, og i dag holder din åben time. Og jeg var til den åbne time i går. Mega nice, og igen mega udfordrende, fordi det ikke er en stil, jeg sådan plejer at dyrke, eller sådan gøre. Jeg gjorde det rigtig meget, da jeg var på uddannelsen, men nu her, der er jeg sådan gået tilbage til nogle, ikke tilbage, men jeg er gået til nogle andre timer, som jeg ikke har haft på uddannelsen, fordi på uddannelsen var det meget sådan flydende, og det hele skulle hænge sammen. Det er svært at forstå, hvis man ikke er danser. Men så nu skal jeg bare lige finde ud af i dag, om jeg vil tage den der time der, eller om jeg hellere vil lave nogle andre ting. Og sådan mit mood i min krop er sådan lidt, ja, jeg orker det ikke helt, og sådan også op i mit mindset, så orker jeg det ikke helt, men et eller andet sted vil jeg sindssygt gerne. Jeg står lidt i et dilemma, om jeg skal tage afsted, eller om jeg ikke skal tage afsted. Men det kan jeg altid finde ud af. Nu har jeg lige et bad, der skal overstås, og en frisør, der skal overstås, så kan jeg altid tage den derfra. Nu vil jeg i hvert fald smut i bad. Okay. Lad være med at snakke sådan der. Lad være med at sige sådan nogle ting. Lad være med at gøre sådan noget. Men nu har jeg været i bad, gjort mig klar, har puttet alt muligt lort i mit ansigt. Alle de cremer, jeg nu skal have i flæset, for at kunne se lidt præsentabel ud. Og nu er jeg klar til at gå. Men jeg tænker, at jeg tager noget overtøj på, og så smutter jeg faktisk bare toilet afsted derned mod frisøren. Og så skal jeg bare klippes dernede, og så håber jeg lidt på, at Nana hun er derinde, så jeg lige kan se hende i dag i hvert fald, og lige sådan snakke lidt med hende. Selvom hun måske har kunder. Jeg håber lidt, jeg kan snige mig lidt ind og charme mig ind og snakke med hende som altid. Og jeg kan ikke finde ud af, hvor koldt det egentlig er i dag. Om det er med at have en kæmpe jakke på, eller om jeg godt kan have den her på. Og det overvejer jeg lidt, fordi jeg orker ikke helt at have sådan en kæmpe fyldig jakke på i dag. Men det er også bare mega nederen at gå ud, og så er det bare at røve hamrende koldt. Jeg vil lige finde ud af, hvor koldt det egentlig er. Fuck, det er koldt. Jeg skal have en større jakke på. Jeg ender sgu bare med det sikre valg. Nu tager jeg bare den her jakke på, og sådan er det. Ud af døren var også ikke mere brok. Thank you.
Jeg var lige hurtigt inde i Zara, som I kunne se, og jeg prøvede en jakke, og en jakke bare, der var der fucking møl i. Der var møl i. Fuck, det var næste. Nu vil jeg ned og klippes lige her ved Tiny Studio. Jeg er taget til Østerbro, er færdig ved frisør, lige hurtigt inde i en genbrugsforretning i Indre By. Og nu er jeg bare taget her til Østerbro for at skulle lige tage forbi Stæv og Mike for at se, hvad de laver på arbejdet. Så jeg har taget frokost med til mig selv, fordi de andre drenge er ikke sultne åbenbart. Lige vend mig til det her meget korte hår. Det er virkelig, virkelig, virkelig blevet kort. Nå, jeg tog lige forbi bageren, som I kunne se, og har købt en kage med til drengene, så jeg håber lidt, at jeg kan imponere i dag, fordi normalt så imponerer jeg ikke, føler jeg. Men det prøver jeg lige i dag, så må vi se, hvad de siger til det. Så er jeg gået for drengene, går lige igennem fældeparken på vej hjem, og det er så koldt, men det er faktisk meget rart, at lige her, der blæser det ikke så meget, som det gjorde, lige inden jeg gik ind i fældeparken. Mit hår skal jeg stadig vende mig til, fordi det er sådan vildt kort, men jeg kan godt lide det, og det pynter rigtig meget på. Nu skal jeg egentlig bare hjem og tænker lidt, at senere der skal jeg ud sammen med Stæv og Mike. Nu når de sådan er færdige med arbejdet, så vil Stæv komme hjem, Mike vil nok også lige tage hjem. De kan holde fyraften, jeg kan også bare nyde en fyraftensøl sammen med dem. Så det er egentlig sådan lidt planerne. Andet har vi ikke rigtig på programmet, andet end jeg tænker jo egentlig selvfølgelig bare, at jeg vil tage jer med, fordi det bare er hyggeligt. Men op til da har jeg ikke rigtig nogen planer andet, end jeg faktisk bare tænker, at jeg vil tage hjem, få varmen og så lige finde ud af, om der skal laves noget mad til, når Stæv han kommer hjem, eller om vi finder ud af et eller andet, når han kommer hjem. Tænker bare lidt, at jeg vil sætte noget musik på, og så tulle hjem. Hold kæft, hvor er der meget larm her på Nørrebro. Men jeg vil bare lige sige, at jeg går på Nørrebro, og at jeg lige tænkte faktisk, at jeg går ind i sådan to genbrugsforretninger, der ligger her på Nørrebrogade. Jeg har været inde i dem før i nogle af mine videoer og sådan noget. Så jeg tænker ikke lige, at jeg vil vise så meget, men jeg vil i hvert fald bare lige sige, at jeg går ind i en af de to, tre butikker, der nu ligger der. Okay, jeg er hermed kommet hjem, og I kan se, at jeg sidder her med lys fra min egen skærm og kobler lige lidt af. Venter egentlig bare på, at Stæv han får fri og forhåbentlig snart kommer hjem, og så skal vi bare lige chille, og så ved jeg ikke lige, hvornår vi tager ud senere, men det er i hvert fald det, vi gør. Og så selvfølgelig så skal vi også lige gøre os klar. Mine øjne, de sviger røvhamrende meget, og jeg ved ikke, om det er, fordi jeg er træt, eller om det bare er svineøjne. Det kan godt være. Nu sidder jeg her, kobler af og ser højst sandsynligt og ser lige om lidt, og så vender jeg tilbage, når jeg lige føler for det. Han er kommet hjem fra arbejde, han skal lige have 3 kvarters lur, og så skal vi i bad gøre os klar. I mellemtiden, når han lige sover, så tænker jeg, så jeg kunne godt lige sætte mig her og redigere. Så det er det, jeg er i gang med nu, og har tændt nogle lys, så det er skide hyggeligt. Så har jeg lige snakket med min mor, og har lige lavet en aftale med hende om, at hun skal komme til København her i næste uge. Det var egentlig sådan bare lige det